til den her Q&A. Så vi skal lave en Q&A, så vi nok har regnet ud. Så lad os komme i gang med spørgsmålene. Første spørgsmål er, hvem er min yndlingshest? Og min yndlingshest er selvfølgelig Merle, fordi jeg har jo part på hende. Og så er der også et spørgsmål, der lyder spring eller dressur. Og jeg har ikke nået til springning endnu, men jeg kunne godt tænke mig at prøve det, når jeg kan finde ud af det. Så jeg vil nok sige dressur lige nu. Og så er der så spørgsmålet jul eller Halloween. Og jeg er ikke sådan en uhyggetype, så jeg vil helt klart vælge jul. Jeg elsker stemningen og alt sådan noget ved jul. Og det var altså alle sammen for den samme person. Og så var der også det sidste spørgsmål, hvor de spørger om, hvad min livret er. Og min livret, det er nok pizza, som jeg også har fået i dag. Lækkert. Så er der også spørgsmålet, der lyder, hvad er din yndlingsvideo? Og jeg kan rigtig godt lide den her nye video, jeg har lavet med Spooky Scary Skeletons. Jeg synes selv, jeg har redigeret ret godt på den. Så yes. Og så er der også, hvem er din anden yndlingshest? Og det spørgsmål har jeg haft ret svært ved, fordi jeg har 2 yndlingsheste derude, altså ud over Merle. Og her kommer lige billeder af dem. Den sorte, der hedder Tiffany, og den røde hedder Muffin. Godt. Og det var begge to også for den samme person, så nu. Det næste spørgsmål er, hvorfor rider du? Og det gør jeg, fordi det er dejligt beroligende, og så har jeg et eller andet med dyr. Altså jeg elsker dyr, og så har det bare været dejligt at være ude ved heste og sådan noget. Og så er der også et spørgsmål med, hvorfor begyndte du at ride? Og det var et rigtig godt spørgsmål. Det står også lidt i min beskrivelse. Men nu siger jeg det lige igen. Det var simpelthen fordi en af mine mors kollegaer sagde, at det var godt for en stille pige som mig. Og så prøvede vi det indtil bare, og jeg ventede et par måneder, og jeg gik og glædede mig helt vildt. Lærte alt om heste der og sådan noget. Så derfor begyndte jeg til ridning. Og efter det har jeg bare synes det var fedt, og det har fyldt hele mit liv. Ligesom den her dyne, hvor der er heste på. Og så står der, I love horses. Yes, det gør jeg. Så yes. Så var der spørgsmålet med, hvor gammel er du? Og jeg er 10 år, jeg er fra 2014. Og så var der også et spørgsmål, der lød, hvor gammel er Merle? Og Merle, hun er enten fra 2010 eller 2011, så hun er enten, var det 13 eller 14 år? Jeg tror måske, hun fylder 14, hvis jeg skal være ærlig. Men nu er det sådan, at jeg er ikke lige så god til matematik, så jeg kan ikke finde ud af det. Klog, I know. Men det var indtaget de sidste spørgsmål. Hvis I har flere spørgsmål, så må I meget gerne skrive dem, så må jeg se, om jeg kan få tid til at svare på dem. Så jeg håber indtaget bare, vi ses i min næste video. Hej hej!